19. Ja, altså en flad 50'er for det hele, det kan jeg godt give. Hvad fanden? Jeg fik at vide, det for aluminium 200. Ja, for det hele. 200 for det hele. Nej, hold nu kæft. For 200 per aluminium. Ej, hvem fanden bilder det ind? Det har jeg fået at vide, så du kan ikke narre mig. Jamen, hvem har bilder det ind? Fordi det er jo helt forkert. Nej. Goddag her. Goddag her. Eller... Er du for roen en gang? Ja. Det er civilpolitiet. Det kan jeg så fornemme, for jeg så dig ingen gange. Det er Benjamin. Benjamin hvad? Jørgensen. Jeg kan også komme ud af det, hvis det er nemmere. Jeg har bare hoppet ud en gang af bilen, hvis der. Ja, det kan jeg sagtens gøre. Jeg er over for rødt, jo. Ja, jeg fik ikke lige set der. Ja, men jeg er træt, hvis du lige tænker dig om til en anden gang. Ja, jo, selvfølgelig. Det er jo en god dag. Jo, tak lige måde. Hvad er der hen, så? Jeg ved... Jeg kan vist ikke gå på benene. Jeg har muligvis brækket benet, men jeg er ikke sikker. Til højre ben. Jeg tror, du kan gå ind i ambulancen. Så sætter mig først. Vi kan prøve at se ad. Nej, det er noget med, at det der med, at ligger så på borgen ikke virker, eller hvad? Jeg fik sgu først... Jeg startede sgu med at få en hjerneblødning først, og så... ja. Og så det vågnede igen, så... Hvad hedder det, så... Så blev jeg bare kørt ned med masser af gange af biler, der kom kørende. Det er jo fedt, at du har kunnet stå på din bil. Ja, det kunne jeg, kan jeg næsten heller ikke. Så du må godt tage den så hurtigt, du kan. Hvad for?